Velkommen. Du lytter til Lars fra Dit Medie. Den her video vil jeg kort fortælle dig om Joomla CMS-systemet og hvilke funktionaliteter og muligheder det kan give dig eller din virksomhed for bedre at kommunikere dine budskaber til dine kunder. Joomla er et open source system, hvilket vil sige, at programmeringskoden til systemet er åben for alle. Det betyder for dig, at du ikke skal betale nogen dyre licenser og til hver en tid kan få hvem som helst til at programmere hvad som helst til din hjemmeside. Allerede nu findes der over 6.000 udvidelser til Joomla, hvor de fleste er gratis og mange kun koster et beskeden beløb. Du har dermed en enorm fleksibilitet med Joomla, som ikke findes i mange andre CMS-systemer. CMS er en forkortelse for Content Management System og kan til dansk oversættes til indholdsstyringssystem. Kort og godt er det et system, der gør det nemt at opdatere en hjemmeside med tekster, billeder, formularer, links og alt muligt andet, uden at det er nødvendigt at kunne programmere en eneste linje. Hjemmesiden, som du ser her, er installeret med standardindhold og en af Joomlas standardskabeloner. Det kan selvfølgelig ændres til lige præcis den opsætning og det layout, du selv måtte ønske. For at tilgå administratordelen af Joomla, tilføjer man blot administrator efter ens domænenavn. Du får nu en login-formular, som udfyldes med dit brugernavn og adgangskode. Efter man er logget ind, har man direkte adgang til de primære funktioner i systemet i form af de store ikoner, som ses her. Med det første ikon kan man tilføje en ny artikel eller tekst til ens hjemmeside, og med et andet ikon får man en oversigt over alle de artikler og tekster, man har på ens side. I oversigten ser man titlen på artiklen og hvad for en sektion og kategori den er gemt i. Sektioner og kategorier er en måde, hvorledes du yderligere kan opdele i indhold for at gøre det mere overskueligt og finde frem til det. For eksempel kan du anvende en af filtrene her øverst til kun at se indholdet fra en bestemt kategori. Ved oprettelse af en ny tekst eller artikel klikkes på ny. Her skal man så angive titlen på ens artikel og vælge hvilken sektion og kategori den skal gemmes i, eller om den skal være usorteret, hvilket blot vil sige, at den ikke tilhører nogen sektion og kategori. Man vælger også, om artiklen skal publiceres eller ej. Ønsker man for eksempel at arbejde med et udkast, som ikke skal være synlig på hjemmesiden, vil man sætte publiceret til nej. Herefter kan man vælge, om artiklen skal være synlig på forsiden eller ej. Vi kan nu begynde at skrive teksten i vores artikel her, så hvis vi lige skriver lidt fyld her. Sådan. Så har vi skrevet lidt tekst. Og teksten den kan selvfølgelig formateres lidt ligesom i Word. I Word er der selvfølgelig mange flere muligheder. Og den her editor, det er Joomlas standard editor, så den er også meget begrænset. Der findes en anden editor, det kan jeg lige hurtigt vise, som vi kan bruge. Og det er forholdsvis nemt lige at skifte den, sådan der. Og når vi så går ind, jamen, så har vi jo så en helt anden editor med langt flere muligheder for at redigere ens indhold og formatere det. Der er selvfølgelig fordele og ulemper ved at have alt for mange ikoner, det bliver hurtigt uoverskueligt. Med den her editor, der kan man også begrænse de ikoner, der er synlige, og man kan begrænse det også alt afhængig af, hvad for en bruger, der er logget ind. Muligheden for at indsætte billeder, der er Joomlas standard ikon hernede, indsæt billede. Og der kan man vælge man bare et billede og klikker på indsæt heroppe. Eller man kan simpelthen uploade et billede fra ens computer. Nu indsætter vi billedet her, og det er meget simpelt. Der var ikke ret mange muligheder for at bestemme billedets placering, men det er der i editoren her. Der kan vi nemlig bestemme dens placering, og vi kan skalere billedet til en højere og mindre størrelse, og vi kan sætte en margin ind i højre side, der skal være på 10 for eksempel, bunden på 5, og vi kan browse rundt i mapperen her, og få et lille preview af de forskellige billeder, og kan så vælge dem, og så opdatere. På samme måde kan vi også her uploade et billede fra vores computer af, og her kan vi med det samme lave en thumbnail af billedet, eller lave en anden størrelse af billedet. Så der er mange flere muligheder med den her editor, og for at indsætte billeder også.
Sådan. Så indsætter vi det billede i stedet for. Så der er det, og der er en margin her i siden. Når vi har selvfølgelig sat vores tekst ind og det hele, så skal vi angive om herover i højre side under parameter artikel, om artiklen den skal være, hvornår den skal starte med at være publiceret. Vi skal simpelthen angive en dato for, hvornår den skal være synlig på hjemmesiden. Hvis nu man i tilfælde af, at man laver en masse artikler på én gang, men de skal udgives på forskellige tidspunkter, så er det en dejlig funktion at have. Og på samme måde kan man angive en dato for, hvornår den skal stoppe med at være synlig på hjemmesiden. Igen en skøn funktion at have, hvis indhold kun er relevant i en bestemt tidsperiode. Derudover er der nogle avancerede parametre. Man kan angive, om man vil have artiklens skribent synlig eller ej, og oprettelsesdato osv. Og det kan man vælge at bruge en global indstilling, hvor det er det samme for alle artikler, eller man kan simpelthen gå ind på den her ene artikel og sige, at den skal være synlig, og den skal ikke være synlig, og simpelthen overskrive de globale indstillinger der. Udover det, så er der metadata hernede. Det er de data, som ofte bruges af søgemaskinerne. Beskrivelsen, jamen det er en kort beskrivelse på et par linjer af selve artiklen. Beskrivelsen er ofte de 2 linjer, som bliver brugt på søgemaskinernes side under selve titlen på artiklen. Så hvis vi går ud på siden her, så kan du se, at titlen er her, og nedenunder står 2 linjers beskrivelse. Så en god idé at udfylde den med noget fornuftigt og noget sigende om, hvad det er for en artikel, brugeren kommer ind på. Og så tilføje 3-5 nøgleord hernede, også meget vigtige for indhold. Og det skal være nogle nøgleord, som siger noget om indhold selvfølgelig, og det skal være nogle nøgleord, som du mener, brugeren vil søge på for at finde frem til dit indhold. Når artiklen så er lavet, så er det bare at klikke på gem. Og nu har vi så den her testartikel. Første omgang så er den ikke synlig ude på hjemmesiden. Der skal selvfølgelig laves et link til artiklen. Men mindre artiklen den lå i en kategori, jamen så vil den blive synlig i den kategori. Hvis nu for eksempel forsiden, jamen den viser en kategori her, så vil den blive synlig i den kategori. Men nu prøver vi at oprette et link, og vi går ind i main-menuen. Der er nogle forskellige menuer, som vi også kan se herude. Main-menu, det er den her menu, og resources er menu her. Og der er en top-menu her, så man har mulighed for at oprette forskellige menuer, placeret forskellige steder på hjemmesiden, og synligt på for forskellige brugere osv. Men her har vi de links, som er i main-menu, og vi opretter en nyt menulink ved at klikke på ny heroppe. Og der er forskellige typer af links, man kan oprette. I det her tilfælde skal vi have et link til en artikel selvfølgelig, og der klikker vi på artikel layout, og så skriver vi simpelthen titlen på det link, vi gerne vil oprette. Vi kalder den for testartikel. Så kan man vælge herunder, om det skal være et overordnet menupunkt, eller det skal være et undermenupunkt til en af de eksisterende menupunkter, der allerede er. Man vil gerne have det som overordnet, så vi vælger top. Så kan man vælge, om man skal være registreret bruger, eller den bare skal være offentligt synlig, det link, man laver. Vi vil gerne have, at det skal være synligt for alle. Og herover i højre side vælger vi så vores artikel. Den ligger øverst her, men ellers kunne man bladre i den, og man kunne søge efter artiklen. Det her det er simpelthen alle de artikler, der er. Vi vælger vores artikel, og så kan man på samme måde gå ind og vælge at sætte nogle parametre op for det her menupunkt. Men vi går hurtigt videre og siger gem her. Så går ud på forsiden og opdaterer siden. Så får vi vores link til vores artikel. Bam. Så er den simpelthen vist med de parametre. Her kan man se, der er vist dato, og der er vist, hvem den er skrevet af. Det kunne man som sagt vælge, om det skulle være synligt, eller det skal bare skjules, så man ikke kan se det. Hvis så vi gerne vil have, at den her artikel den kun skal være synlig for registrerede brugere, så kan vi gå ind og vælge linket her, og sige, at det kun skal være synligt for registrerede brugere. Så vi går ud og opdaterer hjemmesiden, jamen så forsvinder linket. Så kan vi prøve at oprette en bruger, så vi kan logge ind og se, at det også bliver synligt. Oprette en testbruger. Sådan. Og der kan man vælge sprog for den bruger også. Ja, det kan brugeren også selv gå ind og rette bagefter. Gemmer vi brugeren, går ud på forsiden og logger ind med vores testbruger. Læg mærke til, at linket ikke er synligt nu. Og når vi så logger ind, bam, så er det synligt, og vi kan se artiklen.
Herudover, hvis vi ændrer brugeren fra at være bare en registreret bruger til for eksempel en editor, så har vi mulighed for, så den her bruger har mulighed for på forsiden at redigere i artiklerne. Der er differentieret mellem offentlige brugere, som kun har adgang til forsiden eller frontend af hjemmesiden, eller brugere, som har adgang til backend, det vil sige den her administratordel, som vi finder os i nu. Og det er jo meget passende, hvis man har nogle brugere, som kun skal skrive nogle artikler og redigere nogle artikler, at de så kun har adgang til frontend. Vi sætter den her bruger til editor og gemmer igen, og så opdaterer vi herude. Godt være, at vi lige skal logge ud og ind igen. Og lige test. Sådan, og log på. Nu kan du så se, at der er kommet et lille ikon her ud for hver artikel. Og det betyder simpelthen, at vi kan redigere de artikler, hvor der er det ikon ud for. Så det er simpelthen bare at klikke på ikonet, og så får vi lidt de samme muligheder, som vi havde i backend. Nu er det selvfølgelig bare på forsiden. Vi kan redigere titlen, teksten og har den samme editor her. Og så kan vi vælge kategorier, og vi kan igen vælge en dato, hvor den skal publiceres og ikke publiceres. Og nøgleord og beskrivelse, metabeskrivelse. Som sagt, så er det Joomlas standard indhold og standard muligheder, jeg har vist lidt her. Der findes med de 6.000 udvidelser en hel masse muligheder for at tilføje funktionalitet. Det her det er overordnet. Ønsker du at se mere detaljeret også, hvordan man anvender artikler, menuer, brugere osv., så kan du gå ind på min hjemmeside, ditmedia.dk. Der ligger flere videoer, og ellers så håber jeg, at du bliver inspireret og bliver lidt klogere på, hvad Joomla det er.